Jeg glæder mig til at se, hvor der vi skal bo, og glæder mig til at møde nogle nye mennesker, og glæder mig til at tale engelsk. Jeg synes, det er vigtigt, sådan, at vi har noget at stå sammen om, sådan et fællesskab, og vi lærer hinanden at kende sådan, på nye måder. De har inviteret unge mennesker fra deres venskabsbyer i Tyskland, i Frankrig og i Rusland, og så også i Ballerup, til at være med til et projekt, der hedder Klip fra Europa. Jeg glæder mig til at høre, hvad de har for oplevelser, og hvordan det fremmer kulturforståelse. Lave forskellige internationale aktiviteter, for eksempel vi skal lave en film. Det at kunne sende nogle unge mennesker afsted til Tyskland for at samarbejde med unge mennesker fra andre europæiske lande er faktisk ret vigtigt. Så tillykke til jer 8, der skal ned og snakke tysk og snakke engelsk og med russere og franskmænd. På vej til Brandenburg med fly eller bus. Jeg synes, den her er god. I vælger jeg en hver. Altså, jeg kommer ikke som medarbejder, hvis det er for ret. Vi skal finde en trøje at have på ved ned til Tyskland, til vores workshop. Workshoppen handler om, at vi skal fortælle noget om Danmark, og så er det meget sjovt at have en trøje med, så alle kan se, at man er dansker. Vi venter på en bus. Der har jeg været på ikke data. Nej, det gør jeg ikke. Kajwurst med pomfritter. Jeg har lige skrevet mig på Borderoske Bord. Det bliver spændende at møde nye mennesker, synes jeg. Welcome here in the city, in the castle of Golwitz, with our twin cities and the friendships of the city of Brandenburg here in our youth educational center. So the task is pick a card. So we will now start the last part for today, which will be the introduction of your hometowns. The Russian delegation will start. Unsere Waffen ist ein schwarzes Dreieck auf silbernem Hintergrund. Banner und Touristenzentrum Absakowo. Also das Albert-Schweitzer-Gymnasium liegt in der Stadtmitte und hat ca. 800 Schülerinnen und Schüler. We are from the Albert-Schweitzer-Gymnasium in Kaiserslautern, and the town has... School without racism, we want to engage against racism. What we would call a windmill. And then we have a little video. Yeah. Nu skal vi over og have nogle ting, som vi kan bygge vores tømmerflåde med. Vi har taget vores værelsesgrupper, og så har vi delt nogle drengeværelsesgrupper ind imellem de pigegrupper. Okay. At first, you made a picture of your model of the raft. You paint your raft flag, and you're looking for a team name. Jetzt versuchen das ganze Ding mal auf die Reifen zu legen. Das war kräftig schön. Warte mal, das ist lang. Das können wir gar nicht.
like... Sind Ihre Größen fertig und versammelt? Hat jeder einen Pack? Det er sjovt at snakke med nye mennesker, man ikke snakker med, og så kan man samarbejde med noget altså på andre sprog. Jeg snakker lidt tysk, snakker lidt engelsk. Det var svært, men det var sjovt. They never say it like this. They say this is a Bollmann spring. There's a bridge here crossing the Havel, 1945. All bridges in Brandenburg were destroyed. This is a very nice place to stay. You can marry in the church. It is no longer a church. It's a mosque. So you are invited to invent ideas for the future of Europe. So you will be active in a few minutes. Afterwards you will get an input what scenario workshops are about. You may write ideas that may be important. Lige nu der er vi i gang med at lave sådan en form for blomst, hvor der vi i selve blomsterbladene skriver vores individuelle holdninger eller tanker om et bestemt emne. Lige nu er vi i gang med noget skidt, eller sådan dårlige ting ved Europa, og før der gjorde vi noget positivt, sådan hvad der er vigtigt i vores liv. I midten af de her blomsterblade, der samler vi så det, vi er blevet enige om. Altså det der er, for eksempel lige nu er vi blevet enige om, hvad det er verden, sådan, eller Europas problemer er. Fordi at på den måde så får vi talt sammen, både om nogle holdninger, og lidt mere end bare hvem der skal sove hvor. Så lige nu det går super godt, fordi at, ja, vi får talt om nogle holdninger, som man ikke nødvendigvis ville have gjort ellers. Og så får vi også sådan rangeret, hvad det er, vi synes, der er dårligst for Europa lige pt. Viele Länder haben ganz viel Geld und andere haben gar kein Geld, obwohl sie trinken. And the worst thing is equality. Different angles of view on racism and we're going to use it for the little clips. Those ideas from here are going to be in the clips too. Pretty good experience because I think we all get better in English. Vi skal opdigte et scenarie omkring fremtiden. Vores tema er klima. Så vi skal finde på løsninger, hvordan man løser de ting, der sker med klimaet her for tiden. Vi skal ned på et gymnasie og holde workshop, hvor vi skal fremlægge om vores land, om vores hjemby. Det er mange mennesker, man skal fremlægge for, de ældre end en selv og sådan noget. Man skal gøre et godt indtryk. Vi har nogle rigtig gode billeder med, vi kan forklare til, og vi har øvet os en del, og jeg synes bare, det er blevet rigtig godt. Det er noget quiz og noget præsentation om landet, og så er der nogle få billeder, vi skal vise. Hi, as some of you may be able to see, we're from Denmark. We want to tell you guys a little about our home country. At first, we're going to do a Kahoot to test how much you know about Denmark, if you know anything.
Then we're going to show you a presentation we made, and then a short video. Everyone, please take out your phones and go on this website, kahoot.it. Einen Moment. Ja. Oh, Olli. In the northern part of Europe, Greenland belongs to Denmark. The population of Denmark is 5.6 million. Lego. Lego stands for like God, which means play well, and people build with it all around the world. Our family lives. There is 4 of the same building in a square. People who live there by their own rules, and some even build their own houses. It's also known for the place who sells weed. There are many events in there, like biking, or there was VM. And now we're going to show you a video from Copenhagen. We went to Copenhagen to show you how it's like. Und wunderschönen Tag. Wo sind die Dänen? Was sind die Dänen? Das ist die Schülergruppe. Ud og sejle på en dragebåd. Det er en virkelig lang båd, og så ror alle. Så vi har alle sammen en padde, og så ror vi bare derudad. Adios, amigos. Du er baglæns. Tak for det. Man skulle samarbejde ret meget. Og det var sjovt, fordi vi sejlede ret hurtigt, faktisk. I hvert fald lidt. Og så, ja, det var bare sjovt. You have to be strong to do this, but at the time we worked as a group and everybody was intact, and so it was a very nice experience with the team. Very funny because the Russian people were singing songs at Russian, and we sang some songs in Danish too and in German, so it was kind of bringing together the nations. Tomorrow we will make some videos together, and I think it will be very cool with all the people, because we need to work together in one language and fit all together in our team. For the next 3 days, the work on the film will be your responsibility. The students will help you, they will accompany you, they will kind of guide you if you have questions, but it's your responsibility to organize your team, an idea that everybody is okay with in the group, to organize your rooms, your stuff, your technique and your time. Vi skal finde nogle grupper til filmarbejdet. Der skal bare mindst være en for Rusland, en for Kaiserslautern, en for Brandenburg og en for Danmark. Ja, vi har været rundt på nogle forskellige stationer og sådan snakket om, hvad man kan, og lært noget mere om, hvordan vi skal optage filmen,
og idéer. Vi har snakket lidt om, hvad for nogle forskellige løsninger, eller hvad for nogle forskellige muligheder, emner vi måske kunne lave en film om. Ja, den ene idé, det var noget med diskrimination og ligestilling, så vi ville lave måske sådan en jobsamtale, hvor det både var en mand og en kvinde. De havde de samme færdigheder og samme kvaliteter, men hvor manden så bliver valgt, fordi de gør det i de fleste tilfælde. Det er sjovt at arbejde sammen med nogen fra andre lande, og så man bliver bedre til engelsk, så er det ikke bare dansk. Jeg synes, det er godt det der med, at der skulle være en dansker i hver gruppe, en russer og en tysker og så videre i hver gruppe. Det synes jeg er godt. Die Oberbürgermeisterin, ich bin für alles offen, ja, aber that's free for everyone. Like you can. That's a good program too. I wrote with us. You can do smooth things like TV news and something. Vi har skulle vælge et emne om hvad vi gerne vil have videoen til at handle om, og vores gruppe har så valgt terror. Ja. Og vi har så fået til opgave om at finde ud af noget om den jødiske synagoge, fordi vi har lavet det sådan, at vi laver interview fra de forskellige nationaliteter. Så der er et russisk interview, hvor de fortæller om deres land, der har været angrebet af terror. Og så nu sidder vi og skriver stikord til, hvad vi skal sige i morgen, når vi skal i gang med at filme. So we cannot use what we've done there? Yes. Okay. You know what I mean? Then we go like this. The beginning we can use. No. We will start from the bottom. Ein bisschen Action eigentlich. Das ist so ein bisschen so Gangster. Man muss ja auch. Zwischen European Meeting, also sie hat das schon aufgeschrieben. Oder sollen wir jedes Land dann einzeln aufschreiben? Vi skal til at optage vores video, hvor det er, vi skal være sådan stereotyper, sådan som vi tror, at det er i andre lande. Sådan for eksempel i Rusland drikker de vodka, eller hvor handlingen så er, hvor vi kommer op og slås. Jeg skal være en brite, som der drikker te og er meget forsigtig. Not 5 minutes break, but maybe 2 seconds. Yeah. But if we're going to make it like real, I think we need to like make it sure, like I said, I was really sad. Jeg tænkte, hvorfor lige os, og hvorfor Danmark? Hvad har vi gjort? Guten Tag, schöne Damen. Vi laver også film om diskrimination, og der er det er 4 jobsamtaler med forskellige emner, og vi har så lavet 2 af dem nu. Om racisme og sexisme. Hvis der er en bombe derinde. Allahu Akbar. Vores teaterstykke handler om nogle små børn, der kommer op og skændes, og så er jeg så good media. Jeg skal se ud, som om jeg er en journalist, som så løser det hele. Hovedpersonen falder i søvn, og så på tv'et så kommer der en advarsel om, at der ikke er mere vand, fordi at vores video handler om vandspild og sådan noget. Boris, kom her! Vi skal ud og bowle. Vi skal smadre tyskerne og russerne. We go bowl together with everyone. And my goal is to do 3 strikes.
textile, it's for clothes. Oh, it's for... The project is about European identity. And our idea was in the beginning to bring all the twin cities of the city of Brandenburg together here in Gollwitz Manor House and to deal on a project that is called Clips for Europe, where the youngsters create their own clips about their idea of the European values, of the European identity, of the European future. In the kitchen. Yeah! Talking about it in different groups and delegations from different countries, we get them together with students from the Technical University in Brandenburg. They have a media department, and these students help them to create a clip or a short film idea from that input they had and the things they thought about, and then they make it happen. With glove and I think it's okay. We can. In the end, they present their ideas in an official frame in the city of Brandenburg with politicians, with high rank, let's call them ambassadors or people from the embassy. Yeah, the idea is to deal about that topic, Europe. What means Europe to the youngsters? 37 Jugendliche aus 3 Ländern entdecken gemeinsam die Stadt Brandenburg an der Havel, das Umland und drehen Clips über ihre Ideen, ihr Verständnis von einem gemeinsamen Europa. I've never thought of anything like this before. Don't fight each other for no reason. I can prove that there's no unfairness. So the wonderful team of the first clip for Europe. My name is Nastya. Here is Alina, and my name is Shannon, and I play Good Media. I'm from Denmark. Again, your applause. My name is Johanne, and I come from Denmark. Guten Tag, schönen Abend. Okay, dann setz dich mal an, Mäuschen. Was hast du vorher gemoddet? Nein, ich habe ein abgeschlossenes Studium. Wofür denn? Vielleicht bist du perfekt für den Job. And this is what our clip is about, discrimination. A huge problem in Europe. Our society and we try to spread awareness regarding this issue through this project. Thank you. Vi var virkelig ked af det, forvirret. Мы понимаем, что терроризм – это негативный фактор для нашего общества. Il y avait justement quelques minutes entre les attentats différentes. Det var ved den jødiske synagoge, hvor vi mødte Niposen og en hel masse politibiler. Aus Russland, aus Magnitogorsk. My name is Ida and I'm from Ballerup in Denmark. Our topic because we think it's very important to show what terrorism does. Ja, auch nochmal euer Applaus, ein toller, schönen Dank. In our video, the topic was prejudice against other nationalities. We've chosen that theme because we see prejudice everywhere. Dankeschön. Vi skal til en workshop i Berlin. Vi har lavet noget om identitet og hvad man ens egne holdninger og hvordan andre holdninger, så slet med gruppearbejde, da vi skulle tegne, og de andre så skulle gætte, hvad det var. Ja, så man kan blive bedre sammen og lære de andre at kende, og man også har forskellige holdninger. Man skal være åben over for det, så man ikke bare går rundt og tror, at ens holdning det er rigtigt. Altså, det kan også være, at du får helt nye holdninger, fordi de andre får dig overbevist. What are you doing here? Go to the kitchen, please.
Jeg synes, det er rigtig godt, fordi når der også kommer nogen fra Tyskland og Rusland, der er forskellige holdninger. Der var nærmest ikke nogen holdninger, der var de samme. Så det var rigtig godt at høre de andre, også deres argumenter for hvorfor. Og jeg blev også selv overbevist om nogle andre ting, end jeg var, da jeg kom. Fordi man tænker på andre, der man måske ikke tænkt på før. Jeg synes, det var rart at komme sådan lidt ud. Også vi selv var, ligesom nogle andre sagde, derfor, at vi selv var aktivt med i det, så det ikke var noget et foredrag eller et eller andet. Det var rigtig rart, at vi selv var med under hele turen. Det synes jeg da vildt godt om. Altså man har fået meget ud af det, også selvom man har ikke kunne vælge sådan at lære noget fra. Hele tiden har der været samtaler i gang, og det har man lært noget af. Hvis ikke man har været i gang med en opgave, så man selvfølgelig også har lært noget af. Jeg har fået en hel masse nye venner nu, og mit tysk er udvidet sig en smule, og mit engelsk har jeg brugt rigtig meget. Jeg er overrasket over, at man faktisk føler sig så meget del af fællesskab. Vi har fået en hel masse nye venner. Og jeg føler også sådan, der er sket en hel masse ting for mig også. Ja. Jeg føler, at jeg er blevet ældre på en eller anden måde. Så når det er, vi møder andre mennesker, og vi alle sammen møder nye mennesker på samme tid, på kryds og på tværs, så er vi tvunget til at tænke i nye baner, fordi vi møder nye mennesker og får nye indtryk. På en eller anden måde, så lærer man at kommunikere bedre, og man bliver bedre til sprog, og så hører man om deres lande, og man får et indblik i kultur. Det var meget interessant og unikt og anderledes. Jeg synes, man udvider oplevelsen, hvis det er internationalt. Jeg synes, det er federe, jo flere der er. Det var rigtig fedt, fordi jeg mødte så mange nye mennesker, og man blev gode venner med tyskerne og russerne. Og det var slet ikke noget akavet stilhed, fordi man ikke lige kendte hinanden. Det var hele tiden, man bare så man sammen. Jeg synes, jeg har fået rigtig mange oplevelser og nye ting at lære her på den her tur, og jeg synes, der er sket så meget. Jeg har aldrig nogensinde prøvet, at på kun 10 dage, at der er sket så meget. Jeg har rigtig godt kunne lide at se de kulturelle ting, og også været aktiv imens. Jeg kan godt lide det der med at møde andre mennesker fra andre lande, og snakke med folk fra andre lande, og hvordan de har det. Det er ikke så meget anderledes her i Brandenburg. Der var der russerne, de var lidt anderledes, men tyskerne var meget ligesom os. Jeg kan rigtig godt lide, da vi lavede film. Jeg synes, det var rigtig godt, også man kom rundt i grupper, og man grinede virkelig meget. Så var det lidt en udfordring, men jeg synes, det var meget fantastisk, når man så nu havde lært, hvordan man skulle kommunikere med folk. Måden man også reagerer på at være sammen med andre mennesker og kende sine grænser, hvornår bliver det for meget for en, og sådan lidt om, hvad man er god til, og hvad man måske ikke er så god til. Jeg har i hvert fald bare virkelig fundet mig selv på den her tur. Jeg er virkelig blevet den, jeg har lyst til at være, og jeg tror, når jeg kommer tilbage i skolen, så vil jeg nok være lidt anderledes, end jeg plejer.